Jo, alle sammen, der har man her, og i dag så vil jeg gerne lave en hurtig video omkring, hvad der er sket i mit liv. Hvis I gerne vil se en detaljeret video omkring det, så kommer der et link ned i beskrivelsen, når jeg begynder at lave den mere detaljerede video på et senere tidspunkt på min Studenternes Vælger-kanal. Så, det der er sket, det er nummer 1. Det er, at jeg har fået et job hos ZBC her i Ringsted, og siden jeg har fået jobbet i Ringsted, så skal jeg flytte fra Aalborg til Ringsted. Så hvis nogen af jer I gerne hjælpe mig med at finde et sted at bo her, så vil det være mega fedt. Og det er fint nok, hvis det er i nærheden af Ringsted også. Altså så længe det er Roskilde for eksempel, det er også fint nok, hvis man kan finde noget der også. Så jeg vil det være meget taknemmelig for. Så, nummer 2, det er, at siden at jeg har fået jobbet her, så har jeg også lige været til praktik, hvor jeg bor i deres skolehjem. Det er derfor, at I måske ser, at det måske er lille smule rodet. Men det er også fordi, jeg ikke har pakket ud endnu, og jeg regner heller ikke med at pakke ud, fordi jeg skal flytte igen jo alligevel. Så jeg har ikke så meget. Jeg har kun 3-4 kasser og en pose med tøj og sådan noget. Så det er ikke så meget, jeg har faktisk. Det er i hvert fald lige til bilen. Og siden jeg har ikke nogen bil, så er det lidt svært at flytte. Men forhåbentlig er der nogen, der kan hjælpe mig med det. Det vil jeg også være taknemmelig for, hvis I kunne hjælpe mig med det. Så, det var der er sket meget hurtigt og kort. Så, når jeg faktisk, jeg vil lige forklare, hvad jobbet handler om. Det er, at jeg er blevet faglærer inden for data- og IT-kommunikationsuddannelsen her i ZBC Ringsted. Og hertil, der jeg skal lære dem omkring server, netværk, Cisco-router og programmering generelt. Hertil, der det er sammen med mine kollegaer, vi skal lære dem omkring de her ting her, og her er det meget vigtigt, at vi samarbejder mellem hinanden, og hvordan vi lærer dem, og det jeg har gjort i praktikken, det er, at jeg har været en form for hjælpelærer for dem, hvor at de har lært omkring server og sådan noget der, og så stod jeg sådan lidt ved siden af, og så at om de var forvirret eller ej, og hvis de havde brug for hjælp, så hjælper dem med det. Så, det er jo bare det, der er sket. Så, det ser jeg mange gange nu. Men, en anden ting faktisk, det er her i morgen, den 31. marts, der er det, jeg skal til gallapremieren, eller galafest, whatever, ved Cinemax, fordi jeg skal se Ghost in the Shell, hvor at Jakob Stegelmann kommer og fortæller om det, og så er der også Peter Asbæk, tror jeg, han er en af skuespillerne i den film der, han kommer også, og det vil være mega fedt at møde dem, så det jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til, det er her i morgen, så jeg glæder mig. Også mest fordi, at jeg er en stor anime- og manga-fan, så det er rigtig interessant at se, hvordan det bliver filmatiseret. Jeg har haft nogle dårlige oplevelser med sådan noget, for eksempel Dragon Ball Evolutions. Det var bare det. Så der er sket rigtig meget, der bliver ved med at ske hele tiden, sådan livet kører virkelig hurtigt lige nu for mig. Men det var bare lige en hurtig opdatering. Jeg beklager, at jeg ikke har lavet så mange videoer, men jeg er glad for, at I stadigvæk, jeg som ser mine videoer, at I stadigvæk følger med, hvad jeg laver. Jeg vil blive ved med at lave videoer, men lige så snart jeg har flyttet ordentligt og fået internet og sådan noget der, så skal jeg nok sørge for, at jeg laver nogle gameplay-videoer og andre typer videoer hele tiden. Og derudover, hvis I ikke vidste, så tager jeg også med til J-PopCon 2017, som umiddelbart også bliver min sidste convention, siden jeg har fået arbejde og sådan noget, så jeg skal lige have tid til at etablere mig ordentligt. Så, det var det. Hvis jeg har spørgsmål, så stil dem endelig ned i kommentarsektionen, og jeg håber, at I kunne lide min video op til nu, og jeg håber, at I vil se mine fremtidige videoer. Så vi ses til næste gang. Peace!